Hej, Janne her. Du får lige en lille guide til, hvordan man finder det her direkte link til Google-anmeldelser, fordi det vil sige, når folk klikker på det link, eller tager det via en QR-kode, så kommer de direkte ind, hvor de simpelthen får sådan en anmeldelses-pop-up, så skal de ikke lede efter noget. Man starter egentlig bare med at søge sit eget firmanavn, så man ikke kommer ind på sit website, men kommer ind, hvor man har sin Google My Business, og så går man ned til der, hvor man har sine anmeldelser, og her klikker jeg bare her. Og det kræver selvfølgelig, at man er administrator på sin egen profil, selvsagt. Fordi så går man ned og siger her, jeg vil gerne administrere mine anmeldelser. Og så kommer der den her, som er den vigtige. Bum! Se lige der. Så har man altså et direkte link, og samtidig så laver de så også en QR-kode. Hvis ikke lige man selv har lyst til at lave en, så kan man bare snuppe den der. Så det er ganske enkelt, når man lige ved, hvor det er. Det er faktisk godt skjult, synes jeg. Så god fornøjelse.